nogen hjemme. Nogen hjemme. Jeg tror, det er perfekte hus at røve. Der er låst. Hoveddøren. Hvad laver du her? Jeg er håndværkeren. Men jeg vil lige være gang med at gå ud og skralde. Hvad vil du? Jo, jeg skulle bare lige se, om den manglede en tur. Det er en lås. Det gør den altså ikke. Jo, det tror jeg, den gør. Det må jeg finde ud af, hvad du har næste. Jeg går ned og skralder. Ja. Jeg tror, jeg er færdig her. Jamen, så tror jeg sådan noget. Det var dig med min nye lås, så den lås jeg ikke finde ud af. Ja. Nå, ja, jeg har ikke tid til det. Du kan komme i næste uge, hvis det er. Og der er jeg nemlig ikke hjemme, der har vi ferie. Så hvis det passer. Ved du hvad? Næste uge passer godt. Okay. Jamen så ses vi der. Nu ses. Næste uge. Så skulle der ikke være nogen hjemme. Nej! Hvor åbent. Der er ikke noget spændende her. Jeg har ikke fået lidt lys. Her. Det virker ikke til at være noget dyrebart. Guld. Må du være noget mere spændende her end guld? Er det en ægte diamant? Hvad laver du her? Ikke noget. Er det min diamant, du prøver at stjæle? Nej. Hvad er det så, du laver? Ikke noget. Ikke noget? Var du ikke på ferie? Ja, på ferie herhjemme. Man kan jo godt være på ferie, selvom man bare grund af, man ikke er på arbejde. Yes? Det kan man da ikke. Og du har ikke, har du sådan noget? Nej. Har du noget i lommen? Nej.
Du stjæler mit guld. Det er på rød, direkte på Nej, jeg går Du sætter nej, Du sætter noget til min træning til politiet. Den der hjem, den er så fedt grænt på dig. Jeg har set din ansigt nu. Så skal vi prøve at gemme dig. Så skal du med. Hvor er politiet lige med? Må jeg godt gå? Nej. Du har nemlig prøvet at røve for mig, ikke? Så håber jeg snart, at politiet kommer. Ja, hej, det er politiet. Ja, det er ham her. Jeg har selv taget et billede af det, så jeg kan se det. Godt? Det kan jeg godt se. Ja. Du kommer med mig. Du skal 100% i fængsel. Ja. Ja, 100%. Skal jeg bare høre? Yes. Det er nok herligt. Godt. Er der noget galt? Er det der, der lavet indbrud i mit hus? Vil du godt hjælpe mig? Jamen, Gud og røg, jeg gider hjælpe dig. Hvad skulle jeg bruge at hjælpe dig til? Det hjælper jo ikke mig. Skal vi komme videre i livet, hva'?